Så kommer vi til læberne, og den kan jeg lave på rigtig mange forskellige måder. Jeg viser en af måderne i dag, og det er med en lip liner. Og det er, ja, der har jeg bare valgt en naturlig farve. Så jeg tegner hele munden op med en lip liner. Det er sådan, hvis man har en lidt smal mund ligesom mig, så kan man godt snyde lidt, og så tegne lidt ud over kanten, men selvfølgelig ikke så meget, så det ser unaturligt ud. Så maler jeg hele munden op med den her lip liner her. Det er rigtig godt, fordi så holder farven lidt længere. Så kan man sådan set bare tage en lipgloss eller en læbepomade eller en læbestift eller et eller andet. Og så lægger I simpelthen bare den på her. Lidt på den ene side og lidt på den anden side. Det er det, der gør, at det skinner, og skinnende, det gør jo også, at læberne ser lidt større ud. Så nu har jeg fået tegnet mine læber op, og så holder farven rigtig godt, for hvis jeg kun havde puttet lipgloss på, så ville det jo skride af alligevel ret hurtigt. Så en lille fif, og vi ses igen i morgen.